Velkommen tilbage her til Fællessang på Absalon. I dag begynder vi med en finsk sang. Teksten er dog skrevet på svensk, heldigvis. Det er lidt lettere at læse. Den hedder Har du viser, min ven? Og mange kender den her sang og betragter den nok som en kærlighedssang, hvilket også er rigtigt. Men der er den lille ting ved det, er, at den er skrevet under den kolde krig, så der ligger også et tema af frygt for atomkrig, der kunne udbryde nærmest når som helst i visse perioder. Derfor, når sætningen kommer, i morgen er kanskje for sent, min ven. I morgen er det måske for sent, min ven. Så er det faktisk med tanken på den reelle trussel, der lå i den tid. Næste sang er et stykke med Beatles. Det er With a Little Help from My Friend. Try.
Tak fordi I sang med. Vi ses næste gang.